Goddag, nu vil min bror vise jer et fly, som der er meget vanskeligt, og som der snart kommer flyvende ind forbi skærmen. Så vi håber, I nyder det her. Og det er lavet af Jonas skærmer. Og nu vil han få det i luften. Han skal lige bygge tingene til det først. Så. Jonas. Jonas. Byg nu bare den ting, du skal bruge der. Okay. Og nu vil jeg demonstrere. Mia, vend den mod bilen. Tak. Så er der bare lidt med computer. Og nu er Jonas. Og nu vil han have den i luften. Hvorfor en? Altså, nej, jeg mener flyet. Okay. Så, nu vil jeg vise, hvordan en rigtig kører. Jonas, hvad er der galt med den syvende? Ikke noget? Prøv at den anden bakker. Hvad er der galt med det? Nu vil jeg vise, hvordan et kører. Det var nu lægger man til. Ja, så vi har det så vanskelige problemer. Nu vil den prøve at flyve uden fordæk. Og uden kalorer og uden fordæk. Og det kommer op på benene igen. Vi må håbe, det snart kommer op og stå. Og nu vil jeg lave op på denne bil. Og det får så mange til at se på. Og husk nu, det her er kun en dansk film. Se. Så sætter vi den her på her. Eller pænere. Så sådan her. Nu ved jeg godt, jeg er dårlig til at Lego, og der er mange, der ved i forvejen. Det ved Jonas i hvert fald godt. Er det ikke rigtigt, Jonas? At jeg er dårlig til at bygge Lego? Okay, lyden er klar. Jeg smutter.
Dette fly er konstrueret virkelig dårligt. Der er sat nogle tilbage. Pas nu på. Det var dumt, Jonas. Det var virkelig dumt. Det var Jonas Gammer, der taler. Eller, det var Jonas Gammer, der kom til at smadre sig. Jeg kunne ikke til, det var bare sådan mening. Jeg slager, der var nogle løse dele. Hej hej.